Hej alle sammen, velkommen til min kanal, Martin Møller. Til likes hernede på her, for vi skal have den her likes nu. Vi skal have den her YouTube køre nu. Og hvis vi får den kører, skriv en kommentar hernede. 1000. Vi skal op på 1000 likes. Så tag næste lørdag skal jeg til bryllup. Det laver jeg måske lidt YouTube video, hvis jeg må. Og så laver vi så også næste weekend igen. Jeg laver anden dag, jeg laver YouTube video. Længe til jeg laver en video, efter jeg ikke har en kæreste mere. Men følg min kanal, Martin Møller. Og lav like nu, det kan I ikke fucking godt. Og I ser hvorfor trykker jeg på nu. Det er fordi jeg holder med FC Midtjylland fodbold. Så I kan bare filme live. Jeg filmer det hele. Hvis jeg har tid til, så vi ses i næste video. Adios.